Hej, jeg hedder Josefine, og jeg skal fortælle jer lidt om Twitter. Hvis vi starter med at gå ind på Twitter her, så kan man så se min forside, hvor at det er alle dem, som jeg følger, som der har tweetet nogle ting, skrevet nogle ting. Det er ligesom at skrive en Facebook-status, og så kan jeg så se, hvad de har skrevet her. Og hvis vi lige ruller op igen, så er det her, det er mine følgere, det er dem, der følger mig. De kan følge med i det, jeg laver, og de kan se alt det, som jeg tweeter, og alle de billeder, jeg lægger ud. Det her, det er dem, jeg følger, og det er dem, som jeg har valgt at ville se, og hvad de laver. Her, der har vi alle de tweets, som jeg selv har tweetet. Jeg tweeter omkring 6.000 gange. Og her, hvis vi lige trykker på mig, det her, det er min profil, og det er sådan her, folk kommer til at se din profil. Her, der er nogle af alle de ting, som jeg har tweetet og sådan noget. Her, under foretrukne, det vil sige at foretrække nogen, det vil sige at favorite noget. Det er, hvis jeg lige synes, at hende her, hun har lavet en rigtig, rigtig fed tweet, så kan jeg trykke for til foretrukne. Og så, gemmer jeg ligesom den i min samling, så jeg kan læse den om igen. Her, at foretrække en ting, det er ligesom at like en ting. Retweete, hvis jeg nu trykker her, så trykker jeg her. Så det vil så sige, at nu hvis jeg går ind på mig, så kommer den også frem på min side. Og det vil sige, at jeg ligesom har gendannet hendes tweet. Hvis at du har en følger, som der følger dig, og personen også følger dig igen, så kan I skrive til hinanden her. Og så kan I skrive til hinanden privat, i stedet for at I skal skrive, hvor alle kan se det. Hvis jeg gerne vil tweete en tweet, så kan jeg gå her, så trykker jeg der, og så skriver jeg så kan jeg trykke tweet, og så kommer den frem. Heroppe, der står update. Det vil sige, som mange af jer nok kender, så er hashtag, det er ligesom her, det stammer fra. Det er fra Twitter. Hvis man bruger et hashtag, så kan det være, det begynder at trende, hvis man tweeter det nok gange. Hvis du måske har trykket hashtag, nu kan vi for eksempel kigge her, hashtag rest in peace Paul Walker. Så hvis det er der måske 20.000, der har tweetet, så kommer det op her over globale trends, over hele verden. Og så kan man se, hvad det handler om, hvis man trykker på det, og så kan man gå ind på det, og så kan man se alt det, som folk også har tweetet og sådan noget. Hvis man går herind på forbind, så kan man se alle dem, som der måske har sådan skrevet tilbage til dig, eller som der også har liket nogle af dine ting og sådan noget. For eksempel her, Larry Fisherman har foretrukket din tweet, og hvem har retweetet mig, og så det er min veninde Hanna her, som der har spurgt mig, hvordan havde jeg det i Sverige, og der er meget her. Så er der en, der hedder Katie, der lige har fulgt mig for 1 minut siden. Og ja, det er sådan set lidt om Twitter.